Hvorfor er det relevant for dig at komme her i dag? Det er relevant for mig at komme, fordi at det at skabe en ny tænketank på Centrum Venstre, det kræver en stor opbakning i alle ungdomsorganisationerne, i RU, i SFU og i særdeleshed i DSU. Derfor er jeg kommet for at skabe opbakning og fortælle omkring, hvad vores arbejde kommer til at betyde, og hvordan vi kan arbejde sammen i fællesskab. Hvad er DSU og CVS så til fælles? Ja, vi har meget til fælles. Vi har først og fremmest har vi værdierne til fælles. Vi kæmper i høj grad for de samme værdier og de samme idéer. Vi vil gerne bringe fællesskabet i spil. Og vi vil gerne også sammen med DSU være med til at formulere nogle nye måder at føre politik på, nogle nye måder at tænke politik på og genindføre, kan man sige, den politiske innovation i hele det politiske system. Hvordan er det så at komme til DSU, og der har du selv engang siddet, og nu er de jo væsentligt yngre? Ja, det er jo fantastisk. Altså, det er fedt. Det er sådan helt vemodigt. Det er det sted, man gerne vil tilbage. Det er der, man gerne vil klappe sig af, som man selv har klappet af andre i sin tid. Så det er fantastisk, og det er fedt at mærke den opbakning til det projekt, vi har sat i verden. Så det er, ja, fantastisk. Hvad er fremtiden for Servera? Fremtiden for Servera, den er lys, og den er positiv. Jeg tror, vi har alle muligheder. Vi har ressourcerne efterhånden. I mennesker, der tænker idéer, som gerne vil være med, som vil bidrage til det her projekt. Så det vi mangler er sådan set pengene. Hvis vi får dem, så er fremtiden lys, og det tror jeg på. Jeg tror på, at vi i fællesskab kan løfte den her opgave.